Musikkens hus. Det var engagerede græsrødder, politikere og erhvervsfolk, der såede kimen til Musikkens hus, som i foråret 2013 står færdigt på Havnefronten i Aalborg. Det bliver et koncerthus af høj arkitektonisk og akustisk kvalitet, der kan markere Nordjylland både som et kulturelt flagskib i Danmark, som en dynamo for vækst og udvikling, og som et arkitektonisk vartegn for hele den nordjyske region. Men det er meget mere end det. Et centralt element i Musikkens hus er, at der bliver skabt sammenhæng mellem huset og dets omgivelser, og at huset bliver en del af et attraktivt byområde. Derfor bliver Musikhusets foyer også et åbent mødested for alle besøgende og ikke forbeholdt koncertgæster. Arkitektfirmaet bag byggeriet er det internationalt anerkendte østrigske Coop Himmelblau, som har udarbejdet både en masterplan og en byrumsplan, der skal sikre, at der i tilknytning til huset bliver skabt et tiltrækkende byområde. Coop Himmelblau vandt arkitektkonkurrencen og bygger hermed for første gang i Norden. Bestyrelsesformanden for Musikkens Hus, Bent Frank, fortæller. Drømmen og gejsten er titlen på en bog, som Musikhusets venner netop har udgivet i anledning af, at de nu i 25 år har arbejdet på at etablere Musikkens Hus. Der er ikke alene ydet en fantastisk indsats i de 25 år fra mange personer i Aalborg og Nordjylland, men der er også indsamlet en masse penge, dels fra enkeltpersoner og dels fra virksomheder i området. Den næste gode grund til at støtte op om projektet er, at det er det østrigske verdenskendte arkitektfirma Coop Himmelblau, som er dem, der har vandt arkitektkonkurrencen om at tegne Musikkens Hus. Den kulturelle udvikling i Jylland har jo været koncentreret omkring Midtjylland. Men hvis der skal være vækst og udvikling i en større del af Jylland, så er det nødvendigt, at der er nogle kulturelle tilbud. Husets faste beboere bliver Jysk Musikkonservatorium, Institut for Musik under Aalborg Universitet samt Aalborg Symfoniorkester, som dermed for første gang får et fast hjemsted med egne koncertfaciliteter. Musikkens Hus bliver desuden centrum for en mangfoldighed af musikalske og kulturelle aktiviteter.